Hej, så alle sammen er nu rigtig hjertelig velkommen til episode 25 inden for Cassiopeia-serveren. Jeg står lige nu oppe på min balkon, og det er simpelthen fordi, at jeg har lavet noget nede ved min base. Og det er faktisk rigtig, rigtig meget, jeg har fået lavet. Det var ret nemt at lave, godt nok, men det er stadig ret meget faktisk, i forhold til, hvor nemt det var. Det gør en rigtig, rigtig stor forskel på basen, og jeg synes, det ser super godt ud. Det giver det hele lidt mere en sammenhæng, sådan, så det hele det er lidt mere sammensat, alle de forskellige bygninger. Så lad os prøve at tage et kig på det. Jeg har også sat min FOV lidt ned. Jeg har sat den ned på 70, fordi at det synes jeg, det kan jeg bedre lide nu faktisk. Så ja, plus at når vi kommer herud, der har vi også speed. Der har vi speed 2, det har vi godt nok ikke endnu, men det får vi, når vi kommer derud. Og så bliver FOV'en lidt højere. Så skal vi prøve at tage et kig på det. Tada! Ja, jeg har fået lavet stier rundt omkring her i spawn. Okay, nu har vi speed 2. Men ja, jeg har fået lavet stier rundt her omkring i spawn. Og jeg har fået lavet et custom træ her, som jeg synes, det ser egentlig okay ud. Der er lys rundt omkring hernede. Så vi kan prøve at finde der er noget lys, for eksempel. Og det er der simpelthen. Vi kan prøve lige hurtigt at sætte det her på. Der er fancy. Så kan I se, der er glowstone rundt omkring her. Det ser lidt dumt ud med fancy, men altså. Sådan her har jeg lavet deroppe også, så det er fint nok. Details. Jeg sætter den lige tilbage til fast. Super. Men det her, det har jeg i hvert fald fået lavet, og jeg synes, det ser rigtig, rigtig godt. Jeg synes, det ser rigtig, rigtig godt ud. Jeg kan rigtig godt lide det, så det beholder vi selvfølgelig. Der er ingen grund til, at jeg fjerner det igen. Det ville også være mærkeligt. Men i hvert fald, så har jeg fået lavet det her, og der er også stiger og sådan noget. Grunden til, at jeg ikke har lavet noget her, det er simpelthen fordi, jeg gerne vil have en lille sø, ligesom jeg har oppe ved den der kirketingning. Så vi skal have en lille sø her, hvilket vi skal have lavet i den her episode. Og så skal vi have fået lavet en bænk og nogle flere af de her custom træer. Der skal være nogle flere af dem rundt omkring. Så det vi skal have lavet i den her episode, det er egentlig bare, at vi skal have lavet lidt mere natur rundt omkring i hele min base her. Plus at så, hvis vi kan nå det, så har jeg også planer om, at vi skal have lavet en sti, som går fra, altså herfra, og hele vejen over til det her herover. Så der skal gå en sti her, plus at vi også skal have noget af de her træer rundt omkring, sådan så det ser pænt ud der. Skal vi egentlig lige kigge, hvor meget der er kommet her? Wow, hvordan? Okay. Det er ret meget. Dig, du må gerne gå. Den her er vel fyldt. Yes, det er det. Okay, så den kører som den skal, og vi kan gå og arbejde her imens. Jeg ved ikke, jeg har også fået lavet lidt på den her mur her. Jeg synes, det her hjørne her, det ser lidt sært ud. Jeg ved ikke, I må gerne skrive ned i kommentaren, hvad I synes om det, og eventuelt komme med nogle forslag til, hvordan vi ellers kunne lave det. Jeg ved ikke, hvordan I skulle komme med forslag, men I kan i hvert fald prøve at forklare dem, hvis I har noget. I hvert fald noget input til det her. Hvad I synes om det? Hvad I synes, jeg kunne gøre lidt bedre? Jeg ved ikke, hvad synes I om det her tårn egentlig? Skal jeg lave det lidt om? Skal jeg prøve at gøre noget ved det? Eller skal jeg bare lade det stå sådan her og sige, at det ser fint ud? Fordi jeg ved det ikke helt. Det må I gerne skrive ned i kommentaren, hvad I synes om det. Og så skal vi altså have fået lavet den her mur lidt længere rundt. Vi skal have fået den drejet. Her, jeg tænker... der var min... Der fandt jeg til at bruge min skovl. Okay. Kan vi ikke lige komme op her? Okay, sådan her. Super. Der skal i hvert fald have været et tårn her, tænker jeg. Og så tænker jeg, at vi skal... Ja, vi skal have lavet et tårn, og så skal den her mur gå videre rundt her. På en eller anden måde. Ellers så skal den bare... Der finder ud af noget i hvert fald. Der skal i hvert fald være et tårn der for enden. Og så skal muren altså bare gå videre her. Og så skal vi have lavet noget villagerby herinde, så det bliver fedt. Er der andet, jeg lige vil sige, nu hvor jeg har jer her? Skal vi prøve? Det ved jeg ikke, jeg tror ikke, der er andet. Jeg har fået lavet de her stiger, det tror jeg var det. Vi skal forresten også lige have flyttet den her. Wow. Okay. Vi skal have flyttet den her bog her. Fordi at... Den skal op på en af de her øer her. Så det skal vi også have gjort. Jeg ved faktisk ikke, det kan godt være, den bare skal over på den der main ø. Det kan vi lige få den ud af. Men nu tænker jeg, at vi skal videre med et af de her projekter her.
Ser det ikke bare smukt ud, det her? Jeg kan virkelig godt lide det, især nu hvor det er nat og sådan. Ej, jeg elsker det. Jeg har fået resten også fået sat noget græs rundt omkring. Hvis I ikke skulle have bemærket det, så er der sådan noget græs og nogle blomster rundt omkring også. Så det bliver lidt pænere. Skal vi lige have lidt her også? Så. Yes. Super. Så ja, det har jeg også fået sat lidt rundt omkring. Jeg har også planer om at skulle have sat det. Det blev lidt for meget det der. Vi skal have nogle blomster. Sådan. Bum. Og lige hjørnet der. Super. Vi skal have lavet noget herover på vejen. Så jeg har faktisk taget mit allersidste oak leaves med. Så vi skal faktisk have fået noget mere af det. Jeg gider ikke rigtig at sætte den her sti lige nu. Så jeg tænker, at vi bare går ud til den. Den skal nemlig være 3 bred. Når den går her. Så. Sådan der. Den skal lige være der. Fordi nu drejer den nemlig. Så drejer den der. Okay. Så. Nu vil jeg lige kan finde ud af det her. Der. Og så en mere. Og så går den bare lige ud. Skal prøve at se, hvordan det ser ud. Skal den dreje lidt mere? Det tror jeg. Bum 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 bum. Super. Og så kan den vel egentlig bare. Okay, vi drejer den lidt mere. Køber den hele vejen hen. Og så kan vi køre den ned under jorden faktisk. Ikke under jorden, men sådan lidt ned. Det tror jeg vil se rigtig godt ud. Hov. Jeg skal få noget af det her væk. Sådan her måske. Det tror jeg vil se okay ud. Jeg prøver at bygge lidt på cam, til, sådan så at I også kan være lidt med, for det synes jeg også nogle gange er hyggeligt selv at kigge på. Problemet er, at den er 2 bred her, men det kan vi jo bare ordne ved lige at gøre sådan her. Sådan så den rammer. Der. Jeg skal nok lige have sat noget her. Jeg ved ikke, hvordan det her det kommer til at se ud. Men jeg kan ordne det her. Sådan der måske bare. Det kan måske bare se fint ud sådan der. Lad os prøve at se. Ja, det ser da fint ud. Så kan vi lige gøre sådan her. Super duper. Den er 3 bred, så det vil sige, at vi skal bare fortsætte med den. Okay. Nu støder vi lige på et andet problem. Det er, at når jeg går en tak ned med den her sti, så gør jeg det med slap. Og det vil sige, at den faktisk skal gå ned allerede der. Så den der, den kommer lige væk. Øj, der er et skelet derovre. Der kan vi ikke lige. Hud! Fald ned! Med dig! Væk! Nej, du nåede at dø inden. Okay. Vi kan lige lave det der om til bone meal. Nice. Okay. Så prøver vi lige og se, fordi først, så er den der, så går den en op med slaps, og så går den op til at være helt blok, så det vil sige, at der måske lige skal være noget der. Sådan her. Yes. Går den helt blok, så kommer der slaps, så det vil sige, at den der, den skal lige på, og helt blok der. Og den skal en tak længere op, ikke? Jo. Okay. Så det er 2. Nej, du skal væk. Fordi den skal nemlig gå herover. Sådan her. Nu larmer de her kyllinger ekstremt meget. Gør de ikke det? Det ved jeg ikke, om de gør. Nu larmer de meget. Jeg ved ikke, vi kan vel godt have den der. Okay. Så ja, det her det var egentlig det. Jeg tænker lidt på, om vi kunne dreje den her i stedet for. At den bare blev helt lige. Det ser lidt bedre ud, tror jeg. Skal vi prøve at sætte stien ind? Det tænker jeg lidt, vi skal prøve, inden vi begynder på alt det her. Så må vi se, hvordan det ser ud. Så vi prøver lige hurtigt at sætte stien ind.
Jeg synes simpelthen, at det var så længe siden, at vi sidst havde haft en ordentlig timelapse. Så her der kom der en timelapse af mig, der byggede den her sti her. Og jeg synes egentlig, at den ser ret fin ud. Jeg kan rigtig godt lide den. Så det er super nice. Så ja, det er sådan her sti, der kommer til at se ud. Der kommer selvfølgelig planter og sådan noget i siderne. Og træer, og sådan, så bliver det rigtig, rigtig fint. Men stien, den kommer til at se sådan her ud. Så vi skal have lavet det her med planterne. Og så skal vi se at få færdiggjort det her, sådan, så vi kan komme videre med nogle af de andre projekter. Jeg var lige hurtigt herover bag mig for at få noget af de her leaves her. Så vi har faktisk rigtig, rigtig mange nu. Som vi kan se, så har vi, hvad er det, 4-5 stacks, tror jeg. Oak leaves, yes. Så lidt over 5 stacks oak leaves, og det burde da være rigeligt til at få lavet alle de her buske og sådan noget heroppe. Jeg tror, vi skal bruge lidt mere til, når vi skal lave de her custom trees, men nu får vi lige hurtigt lavet det her først, og så kan vi altid lige se på det andet. Så ja, vi skal lige hurtigt komme her op. Kan vi egentlig ikke bare bruge en ender på det, er den nemmeste. Boom. Kom så. Slam. Okay, så vi får ikke lavet det her tingling i den her episode, tænker jeg, fordi at vi arbejder nemlig på det her herover. Så det er det, vi skal have lavet allerførst. Lad mig se. Vi skal bruge noget af det her. Og så skal vi egentlig bare have placeret en masse af alt det her. Så det får jeg lige hurtigt gjort. Lad os få placeret en lille smule af det. Og så vender jeg tilbage, og så giver jeg en lille opdatering. Vi får se, hvad der sker i næste klip i hvert fald. Jeg får i hvert fald lavet lidt her. Så vi ses lige om lidt. Som I nok kan se helt ude bagved, så har jeg fået plantet nogle træer. Og lad os prøve at tage et kig på det. Vi prøver at gå langsomt herover. Ja. Yeah. Jeg har fået plantet ret meget. Og jeg har fået lavet nogle custom trees rundt omkring. Jeg har fået lavet tre i alt. Et lille lidt, og så to sådan mellemstore. Oh. Ups. Nå. Vi laver den lige høj igen. Fordi jeg kan meget godt lide det her høje græs her nogle af stederne. Men i hvert fald to store og et lille et. Og så har jeg dog fået... Så har jeg sat sådan nogle rødder her, som jeg synes ser rigtig godt ud. Og de her to, og så herovre, der har jeg fået lavet sådan en, hvor den går lidt opad, sådan så stammen den bliver lidt mærkelig-agtig. Det kan jeg rigtig godt lide. Jeg er ret godt tilfreds med de her tre custom trees. Og så går stien egentlig bare herned. Så ja, det ser jo godt ud. Jeg kan rigtig godt lide det her. Jeg overvejede lidt at lave sådan et slags gelænder her. Altså bare lige sådan de her fem blocks, eller fire blocks, eller sådan noget. Sådan så at det alligevel er det lidt, fordi at det ser lidt farligt ud jo. Så ja, det ved jeg ikke, om vi skulle prøve. Men i hvert fald så er det her færdigt. Så jeg tænker, at vi skal lave lidt mere i den her episode. Og hvad kan det måtte være? Som I kan se, så har jeg også fået lavet lidt af det her græs her lidt højere. Så ja, yeah. Jeg tænkte, om vi kunne lave nogle flere custom trees her rundt omkring. Altså for eksempel her, eller dernede, eller ja, her måske, jeg ved det ikke. Så, nej, det var fireplace, det der ildsted derinde, der brændte. Phew. Så ja, og måske også et her. Hov, jeg bliver ved med det der. Sådan der. Bum. Så vi kan måske lige få addet 3 eller 4 custom trees ind her, og her i området. Og så må vi se, hvordan det ser ud. Så jeg prøver lige at få sat nogle af dem. Der er godt nok kommet mange æg. Wow. Nå, men det er ikke det, vi skal kigge på. Det er nemlig noget helt andet. Det, som vi skal kigge på, det er de træer, som jeg har fået sat over på den anden ø. Jeg har blandt andet fået sat den her. Som nok ikke er så meget, men jeg har i hvert fald fået sat den her. Plus en hel masse andre. Jeg har også fået sat her, der har fået sat lidt. Jeg kan nemlig rigtig godt lide at sætte det her hegn her. Det synes jeg passer rigtig, rigtig godt ind. Så derfor så har jeg valgt at sætte nogle af dem. I skal prøve at se alt det her om natten. Der ser det super awesome ud. Så jeg prøver lige hurtigt også at optage det om natten. Og vise jer lidt rundt. Jeg kunne måske... Nej, det gider jeg ikke. Jeg tænkte lidt på, om jeg måske kunne lave en timelapse, hvor jeg fløj rundt. Men det gider jeg ikke. Fordi vi har jo allerede haft en timelapse, og det ville være mærkeligt, hvis der kom to, synes jeg i hvert fald. Og så plus, at den bliver ret kort og sådan noget. Yes, men i hvert fald, jeg har fået dem her op, og der også lidt. Og nu løber vi herover, der kan I nemlig allerede se, der er et custom træ lige her.
der har fået sat det op. Og der er også sådan en sådan fancy lille ting, hvor den går ind ud med den her rod her, og så, så går op til en lille stup her, hvor, hvor jeg valgte at sætte en potteplante. Jeg ved ikke, hvordan det ser ud. Det må I bedømme. Så ja, skriv ned i kommentaren, hvad I synes om det. Yes, der er mange ting, I skal skrive ned i kommentaren i den her episode. Det er bare super. Jeg har også fået sat lidt fences op her. Der er et custom træ der. Fence rundt omkring. I kan lige prøve at se rundt omkring her i hvert fald. Så ja, det er jo super hyggeligt nu. Der er masser af træer, som I kan se. Der er masser af fences. Det hele det ser awesome ud, synes jeg i hvert fald. Så det er jo dejligt. Så ja. Og så har jeg også lige fået lavet lidt her om bagved. Hvor jeg også har sat lidt lys. Det kan bedst ses om natten det her. Så jeg synes lige vi skal vente til at det bliver nat. Og så kan jeg prøve at vise det samme igen. Skal vi egentlig ikke lige prøve at hoppe herop? Jeg vil gerne prøve at se det deroppe fra. Det har vi ikke gjort endnu. Så lad os lige prøve at løbe herop. Det her det bliver spændende faktisk. Det har jeg ikke engang selv set endnu. Hvordan det ser ud. Er I ready? Det kan jeg faktisk rigtig godt lide. Skal vi lige prøve at sætte render distance op på... Jeg tror det er 16, man kan have den på inde på Cassiopeia. Vi har sat sådan en limit. Ellers er det 12, der er limit. Det kan jeg ikke huske. I hvert fald så ser det super nice ud, og jeg er rigtig godt tilfreds med det. Så vi sætter lige render distance ned igen. Og så tænker jeg, at vi venter til det bliver nat. Og så prøver vi at se, hvordan det ser ud. Det ser i hvert fald super awesome ud, så jeg glæder mig til at vise jer. Eller vise jer det. Så ja, glæder jeg til næste klip. Det er dejligt varmt her foran ildstedet, så sent om aftenen. Uha. Hov, det er jo nat. Vi bliver nødt til at gå ud og kigge på haven. Vi skal passe på, at der ikke er monstre herude. Ej, okay. Som jeg sagde, så synes jeg i hvert fald, at det ser bedre ud om natten. Hvad synes I? Jeg kan virkelig godt lide det. Det gør basen meget mere... til en helhed. Det er lækkert. Især det her herover, det kan jeg rigtig godt lide. Når man løber igennem her. Igennem stien og igennem skoven-agtigt noget. Ej, der er måske for meget. Der kommer jeg til at smadre græsset. Flot. Super. Måske kan vi gøre sådan her. Måske kan vi lige ordne det. Sådan der. Så ja, det er sådan, at basen ser ud. Det er det, vi har fået lavet i den her episode. Jeg håber, at I kunne lide episoden. Hvis jeg kunne lide episoden, så må jeg selvfølgelig altid gerne smide et like på den. Det vil gøre mig ultra glad. Men i hvert fald, jeg har en lille ting at sige, inden jeg afslutter episoden. Det er simpelthen, at min lille søster, hun faktisk har lavet en YouTube-kanal. En lille YouTube-kanal, hun har startet lige så stille op, fordi at hun synes, at det var sjovt at være med på mine livestreams, og hun ville gerne selv prøve. Det forklarer hun meget om i sin første video, som hun faktisk har lagt ud. Hvis I gerne vil gå ind og støtte hende lidt i hendes opstart på YouTube, og lige være lidt flinke mod hende, sådan, pas på med ikke at være for hård ved hende. Hun er kun 13 år, så I skal ikke sådan... I må meget gerne være venlige, ikke at skrive alt muligt dårligt om hende. Også selvom det måske ikke, at I måske ikke kan lide hendes content-agtigt, så please lad være med at være alt for hård ved hende. Fordi hun gør virkelig sit bedste, og hun er 13 år. Hun er lige begyndt, så please lad være med at bebrejde hende i, at hun gør et eller andet forkert eller noget. I må selvfølgelig gerne komme med konstruktiv kritik. I må gerne fortælle, hvad hun kan gøre bedre. I må gerne komme med forslag til hende. Men ikke sådan noget som virkelig grove bandeord og sådan noget. Det regner jeg heller ikke med, at I kunne finde på, fordi I er jo nogle flinke folk, der sidder og kigger med på mine videoer, og har i hvert fald lagt mig til i kommentarsektionen. Så i hvert fald, jeg håber, at I vil gå ind og lige støtte hende lidt i hendes opstart, og lige give hende lidt feedback på det, hun laver, og hjælpe hende godt på vej. Det vil i hvert fald betyde rigtig, rigtig meget for hende, og også mig. Fordi når hun er glad, så er vi alle sammen glade. Yay! Men i hvert fald, jeg vil takke af for den her episode af. Tak af for den her episode. Jeg vil gerne takke af for episoden. Jeg vil gerne sige tak, fordi at I har set med. Og så håber jeg, at vi ses i min næste episode inden for Cassiopeia. Kan I have det godt, til vi ses igen. Hej hej.